Hvad så YouTube? Så er vi tilbage med episode 2. Ja. Og i dag så vil jeg faktisk bygge hus. Og en masse sjovt ting. I sidste episode kom der ikke særlig meget sjovt noget. Nej, i sidste episode var det bare lige med træ. Wow. Men... Ja, jeg ved, hvad jeg mener. Jeg kan lige bare sådan, ja, okay. Lad os se, vi bruger lige fakler lige til det der. Jeg lægger H til lige nu. Det er seriøst. Jeg kommer til at gå ind i det. Den der. Kan jeg få dig til noget, fordi at... Wow. Jeg gjorde lige sådan, du ved godt med, hvor man kan slå alt det der fra ind på Optifine. Slå det fra, så kommer jeg med op på 120 fps i stedet for 60. Nå, men nok om det. Ja, hvad var det, jeg sige? Altså, jeg kører på 100 fps hele tiden. Men den er computer. Jeg plejer at købe op på 300. Nå, kom videre. Vi skal ikke snakke altså, jeg tror i hvert fald, min computer kører på det højeste. Ja, hold nu kæft, det gør. Nu skal vi spille. Slut. Nej. Jeg sætter lidt løs der. Sådan et fucking lille hus. Nej. Det kommer til at blive større nu. Det skal fandme ikke være så langt. Er det ikke hertil? Jo. Sådan der. Det er markeret. Jeg går nok stille lige nu. Ja. Hey, hvis du gør sådan her, ikke også? Skal vi se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så på der, så siger den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Skal vi se. Du finder bare ud af, hvad der passer sådan nogenlunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så skal den skal lige en tak bagud. Sådan der, på så Andreas. Du sådan. Nå jo, Hvis vi deler det op her, ikke også, så kan vi have sådan nogle rum der hver. Ja. Nu laver jeg under den her ting her, jeg laver nu, der kommer så et gigantisk rum, men jeg har lyst til. Fordi jeg her laver bare lige så et rum, for vi har ikke gjort nok så. Hernede. Nej. Ikke sådan, altså sådan, når vi bare lige dækker det til her, så er det husene. Nej. Sådan her. Nå. Så hugger jeg. Fordi hvis vi ser den lys, så kan zombierne ikke spawne her. Så vi skal bare dække hele det hul til. Sådan helt derovre til. Så følger jeg lige der, sorry. Jeg har et par skål, så jeg kan faktisk godt lige tage noget af det jord, der er hernede. Jeg kan høre dit Minecraft, Andreas. Så kan YouTube også. Sådan der. Kan du nu? Nej.
podcast. Jeg har lige skruet ned på 5 i lyd. Hvad fanden er det egentlig, vi laver her? Og vi dækker hele den her til. Til at bygge hus. Jamen lad os lige få det her først. Nej, det er sgu da pisse lige meget. Men det er bare ligesom der er plads her. Til huset. Prøv lige, der er bare så et gigantisk hul hernede. Her kan vi have kisterum. Sikkert. Nej. Det kunne vi faktisk godt. Skal vi fælde det der træ der? Så lad os sige... Skal jeg i gulvet være det lystræ jeg har? Jeg har mega meget af det. Ja. Ja. Så begynder jeg at grave gulvet ud. Hvad? Prøv lige, vi skal have den til at gå hen af sådan. Den skal også gå hen af. Ja, men her der har vi væg med hinanden, altså. Så kan der komme nogle vinduer, så vi kan se en eller anden. Ja. Forstår ikke, hvad jeg mener, vel? Ja, det skulle jo være en landsby, så lad os bygge sådan nogle, også nogle lille hus, bare sådan. Nej, det skal fandme ikke være en landsby. Det sagde du da, det sagde vi i episode 1. Ja. Du er engang. Vi laver bare nogle hus. Jeg har ikke sagt, at det skal være en landsby. Jeg sagde bare hus. Nå, lad os lave sådan nogle lille hus her rundt omkring. Ja. Ej, det irriterer, når min mus, den larmer sådan. Hvad? Det irriterer, når min mus, den larmer sådan, når jeg klikker. Ja, det er Andreas? Ja? Hvad er det her nu egentlig? Det er sådan en lille hus, der skal være her. Jamen, vi skal ikke bygge det nu. Nå, nej, jeg går bare klar. Så kan jeg hoppe frem og tilbage sådan her. Jeg har nok træ til det. Ellers så går jeg bare ud og fælde noget mere, hvis jeg kan. Jeg skal bruge nogle ikke-planker. Okay. Ja, her er der en stack. Jeg skal ikke bruge dem. Heller ikke dem. Jo, det kan jeg godt bruge. Men jeg skal have det her. Jeg skal have det her. Så går vi lige ud og fælde en masse af det. Jeg glæder mig til, at vi finder de. Ja. Og den her episode, den skal være... altså, det er jo faktisk godt, hvad vi får gæsterne. Og så, som min lillebror... Så vi får min lillebror med, så dræber vi ham. I lava, så laver vi sådan en trap. Og så siger vi, at han falder ned i Diamond Armor og alt sådan noget. Ja. Har du en skovl? Din skovl? Ja. Hold kæft, man. Prøv lige sten, det har jeg. Bagur. Skovl. Nå, her. Din skovl. Sæt dem sammen, hvis du har lyst. Tak, din skovl. Okay, er det her dit hus? Ja. Okay. Det er sgu da derfor, jeg bygger det, ikke også? Det skal sådan en sammenhængt hus, bare der er sådan en væg imellem os. Ja. Når jeg har lige fundet på en smart. Det var lidt for et.
Vi skal også have lavet juletræ. Nå ja, det er rigtigt. Det skal vi have lavet. Det kunne faktisk godt være en juleepisode. Det er jeg lige glemt at sige. Skal vi egentlig ikke... Du kan ikke gå ind og lave navnene om jo, så... Jo. Det Kan du? Godt. Så kald den bare lige for episode 1, så. Nej. Kan du ikke det? Nej, det gider jeg ikke. Ej, det ser slet ikke latterligt herude, hvor der er sådan nogle klamme pæle lige ved vores hus. Hvad? Det ser ikke latterligt ud, det her. Nej, jeg skal bare lige have bygget det færdigt. Slap nu af. Ja, hvor mange fucking lille hus skal vi have? Der er jo ingen, der bor i dem. Nej, vi skal have fundet, vi skal lave villagers. Really? Altså just. Skal have noget træ. Og så lige noget træ. Du skal have lige noget træ. Wow. Og det var det træ. Og det var den økse. Jeg kan godt lide at bygge en landsby, men det er derfor, jeg tænkte på det. Nej, jo, vi skal også have skaffet iron. Måske bliver huset ikke lavet i den her episode. Altså, jo, vores hus gør. Men det er lille. Nu er jeg bare lige, jeg går lige i gang med gulvet på det lille hus. Hvad er sådan noget, hvad til der stengulv? Så skal vi faktisk også have, så skal vi... Jeg skal nok sørge for mit hus bagefter. Jeg ringer til det her. Og så skal jeg lige have lavet en ovn. Jeg skal lige prøve lige at hurtigt at lave, som det skal være sådan. Okay, det er sådan her. Øj, vi snakker jo ikke om en skid. Nej, vi sidder bare sådan, Så bare stener den. Ja, vi sidder bare i en skærm sådan. Chiller hele dagen. Nå, jeg har set de nye døre, de er mega grimme. Ikke også? Jeg har bare ikke næste. Hvordan laver man dem egentlig? Er du dum, eller hvad? Jeg har ikke 1,8, så ja, jeg kan ikke lave. Og den er sat fuldkommen rigtigt der. Har jeg lavet... Prøv lige, jeg har lavet den for kort. Jeg tror, hvad er det en længere? Har du flere af dem her? Selvfølgelig. Fuck, det skal være underligt. Prøv lige at gå ud i first person. Ja, det er smukt. Nej, jeg har faktisk ikke fortalt, at jeg har lidt skiden. Yes.
Julemand, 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 julemand. Er du julemand? Julemand. Hvorfor en økse har du? Jeg har en tak. Hvad for en økse har du, så lige kaster du bare sådan en økse? Ja, jeg kommer bare sådan, julemand! Økse. Ja, kæft, du er sjov, mor. Nej. Nej. Du er pissekedelig. Ja. Hvor spiller... Nej, Kæft, jeg er da også god til at sætte det her. husk nu, jeg skal gå her så. Ja. Bare lige spørgsmål, sidder du og snakker med dig selv? Det var den lille bror, der lige kom om. Vi skal snart afsted jo, så vi skal til det der julearrangement. Ja. Så jeg kan ikke blive her så lang tid. Men i morgen, der kommer en ny episode ud, eller hvad? Den kommer ud her, mens jeg er væk, for jeg er væk i et par timer. Så jeg starter med at downloade det sidste andet, når hun skal det. Ja. Skal du have det der lystræ til at lave gulv? Jeg har lavet gulv. Okay. Jeg elsker virkelig at lave de her huse her. På villagers. Nå. Vi kører villager-stilen. Jeg ved hvorfor smør det er lavet. Hvad? Jeg ved hvorfor smør er blevet lavet. Hvorfor er det lavet? Det ved jeg ikke. Jeg ved hvorfor smør det er lavet, hvorfor det er lavet, det ved jeg ikke. Jeg ved om smør er lavet. Det ved jeg ikke. Ja! Ja! Nej, det virker ikke. Ja. Nej. Hvorfor er der et halvt bjerg her, der bare er blevet taget? Det kan jeg ikke noget til. Du har stået sådan og taget græs eller... Jeg skal have græs. Jeg skal svømme gode gætter. I gør det. Giv mig noget træ. Ja, giv mig noget træ. Fuck dig. Du gad ikke give mig noget træ. Nå, for jeg bruger det selv nu. Så fuck det dig. For jeg hedder Kai. Mit navn er Kai, jeg er bare så sej. Den her video, den her video, den bliver bare så sådan den her video bliver bare så sådan video, bare vi disser hinanden. Andreas? Hvad? Hvordan fuck er det, du har lavet din væg? Hvad mener du? Hvorfor går det sådan her? Nå, vent lidt. Bare lad være. Fucking nærpige, der kommer ind og forstyrrer. Sådan er nu lavet. Jamen, jeg tænkte... Hallo? Tror du selv, det fucking hænger til det hus her? Og så de her, de skal sgu da ikke være her, hvor du er lige. Det er din. Du har taget lidt stunt. Okay, lad os se. Prøv lige at se lige over her min dør. Giv mig min dør! Ses! Hej da. Og nu spørger jeg bare lige, hvorfor fuck er de her?
Det ved jeg sgu da ikke. Jeg har ikke set det endnu, så... Og hvorfor er det de her, de er skæve? Sådan her. Du er da godt nok så dygtig til at sætte ting. Jeg ved du hvad, jeg har det for dig. Nej, jeg skulle finde en masse træ. Så er det... Vil du med? Nej. Okay. Jeg vil være leve det her i stand. Så begynder jeg at fylde af hul til igen. Fordi der var sådan lidt stort hernede nu. Okay, du mic har lidt muted. Ej! Du må bygge dit eget tag. Jeg har en Det skal hænge sammen med mit tag. Jeg har en seng. Tillykke. Har du en? Nej. Hullet ligger til. Og det jeg skulle til, det var det her. Okay, når jeg lige har bygget taget færdigt, ikke også? Aha. Så tror jeg, vi stopper. Ja. Men så skal jeg også afsted nemlig. Det skal nok et par minutter, så... Ja. Nå, du har bygget dit tag ud det. Jeg har tænkt på noget. Kan du lave nogle slabs? Ja, jeg kan lige hugge et stykke træ. Okay. Nogle par stacks. Eller ikke stacks. Slabs. Nogle par slabs. Ja. Og så lidt ekstra træ også, fordi så kan de bygge med det. Ja, jeg kommer lige sådan. Så lad mig lige hugge et par træer. Okay. Wow, jeg er god til at sætte det her. Vi skal lave en gigantisk mur rundt om, synes jeg. Når vi får sådan... Altså, det har vi allerede med dødt, men... Hvad sagde du, hørte ikke lige efter? Du har jo bare ikke slet ikke efter. Det er fordi, der er alle mulige baggrundslyde. Fordi at dem fucking udenfor, de larmer helvede. Bare sådan, så lige om lidt hører man bare det der fra din side af. Hold kæft! Jeg prøver simpelthen at optage herinde. Nihos. Mit øre. Hvorfor?
Jeg ved ikke, om du kan høre min far lige nu. Kan du høre ham? Ja, hvorfor har du stadig ikke fyldt det træ ud? Bare hør alt muligt baggrunden. Der er toiletpapir her. Kan du række med noget toiletpapir? Det var faktisk skide. Nå, jeg crouched, men... Do you wanna build it? Okay, så falder du dør. Jeg slår den med øksen. Den er farlig, jeg har også en i bukserne. Jeg slår dig ihjel. Jeg fik lige fuld liv igen. Hacker! Jeg får fuld liv hele tiden, hver gang du slår mig. Bare sekund, så jeg får fuld liv hele tiden. Hallo, gå nu væk, Andreas. Okay. Det er smart i ansigt. Jeg er helt sikker. Jeg havde allerede nogen. Hvad fanden laver du, Andreas? Fuck dig. Så har jeg lavet slaps til ingenting. Ja, det har du. Hallo, jeg prøver... Så begynder det bare sådan. Jeg tror, vi stopper. Nej, vi er ikke færdige med det. Nej, men jeg stopper nu. Vi ses YouTube! Hej hej.